Er er du allerede færdig med at fodre rensdyrene? Ja, jeg får jo hjælp af Nille. Det er nu rart at have sådan nogle unge mennesker til at give en hånd med. Vores egen datter ville have været på samme alder, hvis hun havde været her. Cornelius, lad nu være. Du bliver så sørgmodig. Du skulle hellere være glad over al den hjælp, du har fået. Om forladelse. Det var derfor, vi gik i land. Vi er jo skibsnisser, men havet er ikke et sted, vi vil være længere. Ja, det var på havet, vi mistede Julie ved et skibbrud. Alt, hvad hun fik med sig, var et halssmykke. Det gør mig ondt, Cornelius. Ja, det er skæbnen, der har vildt det sådan. Åh, ja. Hvis I vil have mig undskyldt et øjeblik, så vil jeg lige se til rensdyrene. Cornelius, har du også tænkt på, at vores lille Julie og store Julie, det kunne være den samme? Jeg har tænkt på det. Cornelius og Esmeralda har engang mistet en datter ved et skibbrud. Hun hed Julie, og Cornelius siger, at hun fik et halssmykke med sig, før bølgerne tog hende. Bingo! Vi har halssmykket! Esmeralda! Lillemor! Se nu her! Det er jo lille Julies halssmykke! Det var det, jeg gav hende, da vi mistede hende på havet! Det er også derfor, Natalia er efter hende. Hun vil se sin mor og far i smykket. Julie ved, at Natalia ikke har nogen forældre, så hun vil ikke vise hende det. Natalia ved ingenting, men bliver ved med at plage Julie. Julie er bange for at gøre Natalia ked af det. Hvis vi tager ned i dybet, kan vi helt sikkert redde hende. Ja, hvis vi havde den magiske kanelblanding, så kunne vi. Jeg kan ikke se noget. Kan du? Det er sikkert bare en gammel støvle eller en rusten cykel. Der er ingenting. Og jeg fryser. Skal vi ikke gå hjem? Ser mig faktisk ikke.